Audio. I ved godt, hvad der er sket i den her lade, ikke? Nå, hvad? Altså for 100 år siden, så... Ja, det er godt med dig, Andrea. Ja, selvfølgelig. Fuck dig, Tom, den kender. Skal sige op? Ej, Andrea. Og efter den aften kan man stadig høre pigens skrig. Så tag dig dog sammen, mand. Det er overhovedet ikke uhyggeligt. Så prøv du at gøre det bedre, mand. Jeg har en historie. Jamen, så kom med den. For 100 år siden, en mørk og stormfuld Halloween-aften, skete der noget meget forfærdeligt i lige netop den her lade. I lang tid havde en pige gået rundt alene. Hun var meget ensom. Så for præcis 100 år siden i dag, fandt man hende helt ligebleg og med en lykke om halsen. Man ved ikke, om det bare var, fordi hun var ensom, eller om det virkelig er, fordi det her sted er hjemsøgt. Fordi siden er der sket nogle underlige ting. Så hold dog kæft, mand. Det passer jo ikke en skid. Det skulle da ikke realistisk. Der er nok ikke nogen, der hænger sig, bare fordi de er lidt ensomme, altså. Fuck, jeg er tørstig, mand. Lad os gå hen og drikke. Hør! Kommer du ikke? Jeg kommer lige om lidt. Jeg har lige fået en sms. Lyset sidder derovre. Er det okay, jeg har mine sko på indenfor? Ja, det er sgu fint. Det der passer overhovedet ikke, det der du sagde. Har jeg ikke nogen chips et eller andet sted? Jo, jeg tror, jeg lagde nogen deroppe. Fedt, mand. Det smager godt. Nu bliver det lidt godt. Kan vi ikke bare gå ud der? Jo, kan vi spille lige godt. Piger, husk lige sodavand. Det passer overhovedet ikke, hun siger jo. Spørg for opmærksomhed. Ja, nemlig det er kun for at få opmærksomhed. Bare for at få virkelig så frem. Ja. Men vi må nok hellere skynde os tilbage til det der unge og begynde at fuldflette. Ja, for sure. Hun begynder at snakke om sådan noget pis. Må du tro, vi skal gøre det? Det passer jo overhovedet ikke noget. Sygt i hovedet. Hvis det skulle passe, så skulle det nok være... Hvorfor er I så stille? Jeg er nødt til at lyse lidt mere, sådan, så jeg kan se det. Jeg slet ikke, man kan jo næsten ikke se det. Det er en trøst. Det ligger sådan, Prøv, hvis du gør sådan der. Er det ikke sådan lidt bedre? Tag det her til film. Jeg kan skippe det. Det er godt nok. Det var Melvin. Og man fandt den med en lykke omkring. Jeg siger, at den her lade er hjemsøgt. Og hun hjemsøger den næste. Men man er jo lidt jeg må så ikke gå på det der sådan noget. Man er jo... Er det også en del af ja, men jeg selv om det ikke her bare fordi hun var ulykkelig, jeg synes det er dejligt.
Vi optager nu, så lys for helvede. 3, 2, 1, nu. Hun er syg i hovedet! Stop så! Stop! Stop! Mille!